for halvanden år siden, der fik du konstateret HIV-positiv. Hvordan fanden reagerer man på det? Det er noget, man ikke kan ændre på, så ja. Det er jo noget, man ligesom må tage fat i og sige, hvad gør jeg med det her? Ja. Så jeg valgte faktisk ret hurtigt ligesom at sige, at jeg kan ikke ændre på det, så jeg må få det bedste ud af det, jeg overhovedet kan. Og jeg valgte faktisk at være åben omkring det. Jeg kender rigtig mange, som... Eller ikke rigtig mange. Jeg kender nogen, som ikke er åbne omkring det. Ja. Og de har det rigtig svært. De er bange for folks reaktion på det. Og jeg valgte altså at gå ud og sige det til familie og venner. Og hvordan reagerede de så? Jamen alle har faktisk reageret rigtig positivt på det. Så det var en god ting for dig også at gøre? Det synes jeg, det var. Ja. Også jeg kan tale frit om det. Jeg kan fortælle alt og alle om ja. Det. Jeg skal ikke sidde... Du skal ikke gå og skamme dig? Nej, lige præcis. Jeg har været ude på datingmarkedet, da jeg fik det at vide. Ja. Og man kan sådan sige, når den måde folk reagerer på, nogen afviser bare en kategorisk, de vil slet ikke beskæftige sig med det. Den medicin, man får ud, gør, at man ikke kan smitte. Ja, i dag kan man ikke smitte, hvis man er i medicinsk behandling. Ja. Så det gav dig sådan en anden idé om, at hvad for nogle mennesker, du gerne vil satse på. Ja, lige præcis. Ja. Fordi nogle af dem, som afviser en ja. Kategorisk på det grundlag, kan man sige. Ja. Det er måske ikke det eneste sted i livet, de er sådan. Det er de måske også på andre punkter og deres måde at håndtere tingene på. Og dem, som sådan ligesom siger, det ved jeg ikke noget om, men jeg vil gerne være med til at finde en løsning på det. Dem, der forholder sig nysgerrigt og åbent. Ja, lige præcis. Ja. De har måske en lidt bedre vinkel også på andre ting. Ja. Så når man står for valget mellem den slags to mennesker, hvem vil man så fokusere på helst? Så man kommer ind til en eller anden kerne af, hvad der betyder, og hvem der kan betyde noget for en. Lige præcis. Og du har også fået en kæreste. Jeg har fået en kæreste, ja. Tillykke med ham. Tak skal du have. Og tak fordi du kom, og så får du min bog, så kan du læse om mine forskellige kampe. Det lyder dejligt. Tak skal du have.